De trigonometriske overgangsformler. Vi tegner et koordinatsystem med en enhedscirkel, der har en radius på 1. Derefter tegner vi en vinkel og et retningspunkt. Retningspunktet har koordinaterne cosinus til v, sinus til v. Hvis man spejler trekanten i x-aksen, får man koordinaterne for det nye retningspunkt, som er cosinus til minus v, sinus til minus v. Så det vil sige, at cosinus til v, sinus til v er det samme som cosinus til minus v, sinus til minus v. Så det vil sige, at cosinus til v er det samme som cosinus til minus v, og sinus til v er det samme som minus sinus til minus v. Vi tegner igen et koordinatsystem med en enhedscirkel og en vinkel med et retningspunkt. Man spejler trekanten i y-aksen, og det vil sige, at man tager vinklen fra den første trekant og trækker den fra 180, og så får man vinklen i den nye trekant. Retningspunkterne har koordinaterne cosinus til v, sinus til v, og cosinus til 180 grader minus v, sinus til 180 grader minus v. Cosinus til 180 grader minus v, sinus til 180 grader minus v, må så være det samme som cosinus til 180 grader minus v, sinus til v, fordi de begge to er spejlet i y-aksen. Fordi de har samme højde, og fordi trekanterne er spejlvendt, må cosinus være det samme, bare med forskellige fortegn. Cosinus til 180 grader minus v er så lig med minus cosinus til v, og sinus til 180 grader minus v er lig med sinus til v. Vi tegner et koordinatsystem med en enhedscirkel. Derefter tegner vi en vinkel med et retningspunkt. Man lader stregen gennem retningspunktet fortsætte, så man kan tegne en lodret linje ned langs enhedscirklen. Derefter spejler man trekanten i x-aksen. Det punkt, hvor stregen fra retningspunktet skær, har koordinaterne 1, tangens til v. For enhedscirklen har x-koordinaten 1. Den spejlede trekants retningspunkt har koordinaterne 1, tangens til minus v. Det vil sige, at tangens til v er det samme som minus tangens til minus v. Idiotformlen. Idiotformlen er cosinus til v i anden plus sinus til v i anden lig med 1. Vi tegner igen et koordinatsystem med en enhedscirkel. Denne gang tegner vi en retvinklet trekant, der har retningspunktet cosinus til v, sinus til v. Trekanten har en hypotenuse på 1. Fordi vi ved, at trekanten er retvinklet, kan vi derfor anvende Pythagoras læresætning, som er a i anden plus b i anden lig med c i anden. Det er det samme som cosinus til v i anden plus sinus til v i anden lig med hypotenusen i anden, som altid i en enhedscirkel er 1.